Hej, vædder. Så blev det april måned. Tak, fordi du lige susede forbi og tog et kig på dit månedshoroskop. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at alle kort, som jeg har brugt i den her video, kan købes på mit website www.spirit-box.dk. Det er, vil også opfordre dig til at melde dig på mit kursus, som finder afsted her den 13. april kl. 18-19.30. Det er intro i tarot. Det koster 199 kroner at deltage, og det foregår via Google Meet. Er du interesseret, så send mig en mail, så skal jeg nok forklare dig nærmere om kurset. Men jeg opfordrer dig til at deltage i det, også selvom at du måske allerede er øvet inden for tarot eller orakelkort, fordi du får altså nogle helt grundlæggende principper på, hvordan du kan komme i gang med din kort. Når det er sagt, så klik lige på abonnere nede i hjørnet, den lille røde boks hernede. For så får du altså en notifikation, når jeg løfter med en ny video, og så er du altid med på beatet, når det omhandler dit horoskop. Men kære vædder, lad os komme i gang. Det bliver en spændende måned for dig. Vi har dig, der dukker op som stavenes konge. Og stavenes konge, han er i god kontakt med sig selv. Og han er jordbundet, han er on fire, ildtegn, og han formår altså virkelig at skabe stabilitet i hans liv. Men, når jeg så går ind og kigger på dit tema, så kommer udfordringerne lidt, fordi du får månekortet på dit tema. Og det jeg altså oplever, månekortet symboliserer for dig her i april måned, det er altså det her med, om du nu også er helt fair i den måde, du opfører dig på over for andre mennesker. Når månekortet dukker op, det er sådan lidt den her barske sandhed. Jeg plejer at kalde det her med, når vi kigger os selv i spejlet, og det svier måske ned i maven, når vi er ikke sådan helt tilfreds med situationen over for os selv. Altså, det vi sender ud, det kommer altså bare 100 gange retur, når vi står og har den her snak med os selv i spejlbilledet. Så jeg har lyst til at spørge dig, kære vædder, er du helt ærlig over for dig selv i den her sag? Eller er der nogen, der forsøger at gå om hjørner med dig? Eller er det dig, der er ude på at løbe om hjørner med andre? Der er i hvert fald en eller anden form for bedrag eller selvbedrag, når jeg går ind og kigger på april måneds læsning. Netop også fordi dommerkortet dukker op, judgment. Det er kortet, hvor vi virkelig er fremme med pegefingeren og siger, kære vædder, er du klar til at face konsekvensen af det, du har gjort? Eller er du klar til at face konsekvensen af det, der er blevet gjort over for dig? Der er altså en eller anden form for konsekvens her i april måned. Og jeg kan altså godt være tilbøjelig til at sige, at det kan godt være, at jeg kun rammer en lille gruppe her, men at for nogen handler det simpelthen om en retssag, som kommer til at falde her i april måned. Og nu kommer dommen. Dommen kommer. Det er noget, der har været smertefuldt, og du har ventet på den her afklaring. Altså, ventetiden, den har været ubærlig. Og nu kommer den her dom. Jeg oplever til gengæld, at du finder din styrke, når det er overstået. Nu kan jeg ikke lige få kortet op i hånden, selvfølgelig. Her var det. Fordi The Empress dukker op ved siden af de tre svær. Så du formår altså, uanset om du er mand eller kvinde, der sidder og lytter til den her læsning, så formår du altså at finde din styrke, efter den her retssag er over. Det er nærmest som en kæmpe betonklods, der bliver fjernet fra din skulder. Så,
så er der ikke det, der ligger og lurer længere. Der er ikke det, du hele tiden skal forholde dig til i din underbevidsthed. Så det er altså lidt en svær måned, april måned for vederen. Også når jeg går ned og kigger på dit underbevidsthedsplan, så har vi de fire bagere. Du kan se, at han er godt i gang med at hælde vandet ud af bageret, ud af koppen. Og når vi tømmer bageret, så får vi altså en reaktion. Så der kommer altså en følelsesmæssig reaktion i forbindelse med den her dom. Uanset om det er en fysisk dom, eller om det er det her med, at nu er du bare nødt til at gøre noget ved sagerne, fordi du kan ikke blive ved med at face dig selv. Du kan ikke blive ved med at se dig selv i øjnene under de her omstændigheder. De fire bager. Du er i hvert fald ikke så det er svært at dele med, og det er okay, fordi når de tre svær dukker op, så er det altså et følelsesmæssigt emne, der er tale om. Det er lidt som om, at bandagen eller plasteret bliver revet af igen, og nu begynder såret endnu en gang at bløde, og det er svært at forholde sig til. Så du har altså godt af at støtte dig op af nogle mennesker, som du holder af her i april måned. Når jeg går ind og kigger på din udfordringsposition, så er det magikeren. Og magikeren, han hjælper med at skabe ligevægt og balance igen. Så det, men han står også for alt, hvad der hedder manifestationer, og det her med at opnå synergi, harmoni, ligevægt, balance i en situation, der er lidt svær. Og derfor er det særligt svært at se, hvordan du ligesom kan få det her sår til at hele igen. Det har du svært ved at mærke lige nu. Men det er vigtigt, at du giver dig selv tid. Når det er sådan, at vi går ind og kigger på, hvordan kommer dommen til at falde ud, jamen så får du justice-kortet, og justice taler altså om, at den, som der har gjort enten, hvis det er dig, der har gjort nogen uret, så får du altså din dom. Men er der nogen, der har gjort dig uret, så får de deres dom. Der kommer til at være en domfældelse her. De to retskort, jurakort, dukker begge to op i din læsning. Og det taler altså om, at afgørelsen kommer til at falde. Og jeg oplever altså, at den kommer til at falde omkring den 14. 15. her i april måned. Det er i hvert fald det i den uge, jeg oplever, at dommen falder. Endnu en bekræftelse på, det er altså lidt svært følelsesmæssigt. Men husk, når de fem bager dukker op, så det kan godt være, at fokuset er her på alt det, der er væltet, alt det, der er gået i stykker inde i dig i den her proces, alt det, der er svært at forholde sig til, alt det, du måske oven i købet også er bange for. Men kig heromme, der har vi altså to bærer, der er fyldte. Det er alle mulighederne. Det, jeg synes, der er lidt sjovt ved det her sæt kort, og nu nævner jeg det bare, fordi at du sidder sikkert derude og rækker tungen af mig, fordi det er lidt en hård læsning, og det kan jeg godt forstå. Men vi har altså en, der er på dyb vand her, der er lige ved at drukne. Du ser det ikke. Du er helt optaget af dine egne følelser. Men vid, det er ikke... Du er ikke alene om at have det svært lige nu. Og nogle gange kan det være rart at vide, at man ikke er alene med den smerte, som du lige nu bærer. Men der kommer retfærdighed. Der kommer retfærdighed. Når jeg går ind og kigger på din udfaldsposition, så skal jeg lige have fat i kortet den her. Det er ikke sådan med nye kort. Hvad Hierophant dukker op. Og Hierophant, det er lærermesteren. Det er også ham, der er præsten. Så måske du får brug for at tale med en vis mand eller kvinde. En præst. En spirituel vejleder. En god ven.
Når The Hive End dukker op, så har vi i hvert fald brug for noget råd og noget vejledning. Jeg kan altså også godt have lyst til at sige til dig, at måske du får brug for noget juridisk hjælp. Det kan også være The Hive End. Men du står stærkt i din sag, og det vigtigste er, at det her det bliver overstået, fordi lige så snart det er overstået, så begynder tingene endelig at forandre sig. Og så kan du komme videre. Så kan du trække vejret. Så kan du ånde lettet op. The High Priestess taler om din selvbevidsthed i den her proces. Og netop fordi du både får The High Priestess sammen med The Empress, så ser jeg altså, at du står ret stærk i din sag. Også selvom at frygten lidt overmander dig lige nu. Når jeg kigger på, hvad du skal være særlig opmærksom på i april, så får du forandringshjulet. Lykkehjulet bliver det også kaldt. Og lykkehjulet taler om forandringer, om at tingene godt kan tage en drejning ret hurtigt. Så ved, at selvom det lige nu er lidt smertefuldt, så vender energien snart. Der kommer en domfældelse. Og vedkommende, uanset om det er dig, der har dummet dig, eller om det er en anden, der har dummet sig over for dig, så kommer der altså en dom. Og så kommer forandringerne. Så kan du trække vejret. Så kan du komme videre. Når jeg trækker et godt råd til dig, så får du kortet fra livets visdom, illusion, tag sandheden ind. Så det er også det her med, nu skal du altså have pustet de her briller og se tingene for, hvad de er. Der er altså tid til forløsning her i april måned. Og jeg får næsten den her... næsten det her billede. Jeg har et sæt tarotkort, og jeg kan selvfølgelig ikke lige huske, hvad det hedder lige nu, hvor solen er en kvinde, der står på en bjergkløft i en kjole, der simpelthen er helt rød af blod, og så kommer solen nærmest og vasker den ren, så kjolen bliver hvid. Det er det billede, jeg får vist, og det taler altså om, at nu er tiden til at give slip på noget af den her smerte. Så du kan blive hel igen, og det er her transformationen sker. Det er okay, at du er i din følelsesvold. Sidst men ikke mindst, så får du kortet Love and Light, Act with Care. Og Act with Care taler altså om at være god ved dig. Jeg har alle de lilla i farver, og lilla taler om noget magisk. Det er den spirituelle farve. Lavendel. Og lavendel påvirker vores system til at slappe lidt mere af. Du kan købe lavendel i min shop, men lavendel kan altså være med til at skabe noget ro omkring dig. Når Love and Light dukker op, Agric Care, så taler vi altså om, at det her med, at uanset, altså, hvis det er dig, der har været synderen her over for en anden part, Så opfør dig ordentligt. Vis din medfølelse. Vis din anger. Og er du blevet gjort uret, så vis dig selv noget omsorg i den her proces. Kast lidt lys og lidt kærlighed på dig. Kære veder, det var lidt en barsk læsning, men det var simpelthen, hvad jeg havde til dig her for april måned. Tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Smid endelig en kommentar og fortæl mig, hvordan den her video resonerede til dig. Og ellers så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du have det rigtig godt. Hej hej.